Mor, må jeg lige høre, prøv lige at sige igen, hvad er det, jeg skal sige til Jenny? Du skal sige, at hun er en meget, meget sød pige, og jeg elsker hende højt. Og jeg synes, hun er fantastisk. Hun har så mange talenter. Men hvad har det med hønsene at gøre? Jo, netop, det var noget, hun fandt på, og så kan hun komme herop, fodre dem og nusse om den, og så tager hun bare alle æggene med hjem, alle sammen. Men det vil sige, at de må godt være heroppe. De må gerne være heroppe, bare at Jenny kommer og fodrer dem hver dag og nusser om den og tager æggene med hjem. Okay. Alle sammen. Det vil sige, at vi kommer herop, og så planter vi nogle høns. Og vi skal ikke have nogen kyllinger. Nej, men vi skal have æg, og de skal hygge sig. Ja, og det sørger Jenny for. Farmor, moren er kommet ud af fængsel. Halvdan, høns i farmors have, ikke? Moren er kommet ud af fængsel. Moren er kommet ud af fængsel. Hønsmor. Ja. Kan du sige til min lille høne? Mor. At nu er Jeg kan ikke kommet på Brælte. Jeg kan Så ikke. skal der jo ikke Kan du komme sige som en høne? Kan du, stedet for. Gudrun, kan du sige som en høne? Nej. Og det kan du heller ikke, Michael. Må jeg høre, mor? Kan du sige som en høne? og jeg kan ikke. Okay. Nå, Og men det vil gør sige, det aldrig. men vi kommer op og planter nogle høns, og det er okay? Planter nogle høns. Godt. Og så løber de ind til naboen, og det Nej, er så det. nej, fordi vi laver jo et bur til dem, mor. Det er sgu da synd. Nå, men Det skal da være økohøns, de skal være fritgående. Det skal da ikke have, de skal da ikke sidde, jeg skal da ikke have sådan nogle burhøns. nej, men altså, de går jo rundt i det hele taget, men så skal du bare sørge for at få dem ind imellem, ikke? Nej, de skal ikke ind. De skal ud.